super setup. Vi mangler, eller vi mangler ikke, måske er der lige underkanten af vind. Vi håber på, at den når at komme her. Vi har lige en halv time nu. Så er vi klar til at teste vores nye setup. Og til dem, der ikke ved, hvad det går ud på, så er det, at man laver... Vi har tre forskellige kategorier, som bliver styret med flag. Enten så, når det grønne flag for eksempel op, så er det new school, så bliver der kun dømt new school. Kommer det røde flag op, så er det kun old school. Og kommer det stride flag op, som er bitter rødt, så er det kun Rayleigh, der bliver bedømt. Og sådan kører det rundt to gange, og så sidder der nogle tre kompetente dommere, som så finder lige en vinder i hver kategori. Og så har vi en kategori, der kører igennem det hele, og det er bedste styrt. Sker det, at lige om lidt, så går vi i gang med det der kite konkurrence der. Det bliver helt vildt lækkert. Jeg har egentlig tænkt mig at stille op, men det ved jeg ikke, om jeg gider alligevel. Det er sgu meget hyggeligt herinde. Hong Kong slår! Stefan Jensen, der snakker ind. Hvordan, Stefan? Tak. Og Uber ikke. Vi håber, at vi ser mange af jer til DM på Farø den 24. september. Tilmeldingen er åben. Tilmeldingen, den er i gang. Det er hvad man siger. Ikke herovre. Så vi kan ikke bare selv. Altså, hvem er den der?